Jeg hedder Mathias Klasen, og jeg er lektor i litteratur og medier på Aarhus Universitet. Og mit forskningsområde, det er skræk og rædsel, så al form for underholdning, som er uhyggeligt. Horror er en genre, som er elgammel, og som man kan finde på tværs af medier. Og det vil sige, at der findes horror-litteratur, horror-film, horror-attraktioner, horror-computerspil og horror, som kan spores tilbage til folkeeventyr og fortællinger for børn osv. Så det er en genre, som er meget, meget gammel og som spiller en meget væsentlig rolle i også moderne populærkultur. Og det ligger meget dybt i vores biologiske natur at være draget mod skrækindjagende underholdning, fordi det er en måde, hvorpå vi kan finde og udfordre vores egne grænser. Og vi ved fra forskningen, at det kan være en god idé under sikre rammer at udsætte børn for uhygge, fordi de dermed kan blive bedre til at håndtere deres egne negative følelser. Jeg har siden 2016 haft et forskningssamarbejde med Dystopia Entertainment, som laver blandt andet Dystopia Haunted House. Og jeg tænker, der er en helt oplagt sådan sammenkobling mellem det, Dystopia laver, nemlig skræmmende underholdning, interaktivt totalteater, som de kalder det, og så Tivoli Frihedens rammer. Og jeg synes, det er godt tænkt at invitere Dystopia til at lave en skræmmende attraktion i forbindelse med Halloween.